Hvad er det, vi skal? Hold nu kæft, vi er gået fucking lang tid her. Det er latterligt. Okay, er du klar? Ja. Så! Tada! Hvad siger du så? Hvad skal vi her? Frank Hvam filmede jo upassende her. Siger du til mig, at vi skal filme mit næste store show? Altså her? Det er lige det, jeg siger. Det er jo en open mic. Der kan sidde 60 mennesker. Nu ser hvor lille indgangen er. Jamen, det er sikkert. Altså, det mener du ikke. Jeg vil have øve mig, så jeg kan tage det i en kæmpe sal senere. Min pengepunkt bliver glad, hvis vi er sikre på, at vi kan fylde det. Altså, jeg kan da hurtigt fylde det her sted med 60 af mine venner. Jeg ved da godt, du ikke har 60 venner, men derfor kan jeg da godt få 60 venner ind. Det kommer til at synes, man går helvede til. Jeg føler ikke helt, du er med mig på den her. Nej, det føler du fandme rigtigt. Det er den eneste rigtige følelse, du har haft i det årvis. Altså, har du ikke en bedre idé end det her? Så... Jeg laver et opkald. Kom. Jeg har en idé. Kom. Hvad skal vi nu hen? Ja, Jeg holder at røre ved mig hele tiden. Kom nu. Jeg er træt af, at du rører ved mig. Hvad laver du? Jeg gider ikke. Hvorfor? Vi har været der før. Ja. Ja. Det var pisse fedt. Ja, det er et pissefedt sted, men det er for lille. Hvad mener du, er for lille? Der kan være 300 mennesker. Hallo? Hvor mange kan der være i mellemsal? Der kan være 400. Det gider jeg ikke. Det er lige... Jeg vil have stor sal. Du kan ikke få stor sal. Er det? Peter? Nej, hold op med det der. Stop. Slip! Jeg vil have stor sal. Hvad fanden gør vi så? Prøv at spørge mig, om jeg har en idé. Har du en idé? Det kan du tro, jeg har. Se den, jeg kører. Flyt dig nu. Start den. Okay. Jeg har haft en plan i lang tid, Martin. Hvorfor du ikke spurgt? Hvad siger du først det nu? Tag sel på. Det her er fedt. Det er fucking fedt. Kan du se det? Det er sådan her, det skal se ud. Det er alt for stort. Det er ikke alt for stort. Det er tilpas, der kan sidde fucking 770 mennesker her. Prøv at se højtalerne der. Det er sådan noget, de har til festivaler, mand. Det bliver sindssygt, det er kæmpe sindssygt. Ja, det bliver fucking sindssygt. Hold op med at være så fucking sarkastisk, det klæder dig ikke. Der kommer ikke 770 mennesker. Der kommer 770 mennesker. Prøv at nu fat noget. Prøv seriøst, kæft lidt. Prøv at stå her. Nu begynd at klappe. Klap, som om nu starter det. Klap ordentligt, Martin. Klapper. 770 mennesker ordentligt. Jeg klapper. Mere! Hey! Way show! Hermans! Hvad så? Folk siger, jeg ligner Kato. Fuck det der. Det gør jeg ikke. Og så griner de alle sammen her. Der er kæmpe fest herinde, for 770 mennesker kommer ned for at se mig. Show! Jeg kan mærke det her, vi gør det. Jeg laver lige en reklame. Shh. Hej. Det her, det bliver godt. Det her, det bliver det største nogensinde. Mit one-man-show, Ignorant, bliver filmet lige her på Hermans i Tivoli Friheden i Aarhus. Peter. 24. januar, den 24. januar 20. Så hvad fanden er der? Hvad fanden Peter, det kommer ikke til jeg at ske. får lige at lave en reklame. Det kommer ikke til at ske. Det skal du stå over for. Nu skal jeg kraftedeme, Martin. Prøv at vide, hvordan det er. Nu gør vi det her. Er du med? Du smadrer min chakra fuldstændig. Okay? Nu gør vi det her, okay? Okay? Sådan. Hvor er du god. Hvor er du god. Dig og mig, ikke? Dig og mig. Resten af reklamen. Det her, det bliver absurd sjovt. Jeg håber, I vil komme og være ignorante sammen med mig en aften. Den er god. Kan du fatte det? Det er da pissegodt. Det kommer til at sælge, det er helt sikkert. Kom, vi skrider. Kom, vi skal ud og sælge billetter. Du har pisse travlt. Kom nu. Okay. Det bliver fedt. Der skal være sodavand. Der skal være sodavand til dem alle. Ja, kom. Jeg glæder mig helt sindssygt. Jeg har min jakke med.